Har vi cykelmyggen. Brian? Rigtig flot tur. Almonekar. Almonekar, ja. Almonekar. Ejendom. Ja, ja, udlejning. Ja, sådan er det. Ferie i Almonekar. Ja. Meget stejlt at komme herop, men det er så det hele værd, når man først er her jo. Fantastisk udsigt. Ja. Og nede i bunden har vi Molvisa. Jeg håber bare, at vejen den fører sig ned. Ja, det må vi se. Det er jo altid spændende at se, hvor vejen ender.